Vi rammer toppen type shit. Forstår. What the fuck er det gået nu? Ja, vi har ramt toppen. Endnu en banger fra familien Kokken. Der er masser lin i kaffekoppen. Vi fester champagneproppen. Jeg laver mad, jeg er kokken. Type C. Jeg har lige del med dig. Du kan se mig rulle op, tør det lettere. Spis, hvad er der med dig? Også op og ned, bedre gummiged. Bamse han flexer, det går op og ned. Til siden ligesom man en fed. Ja, man det er så lille som en panda. Kan ikke det her bad, det for Fanta. Bubble. Sidder nede i køberen og nyder min cigar. Stakker din dame, som om jeg var vegar. Din dame måske rehab, hun er afhængig af min dick. Jeg puller op ligesom Yoda med en stik. Din dame trykker op af mig, spiller fræk. Jeg vinder i armlægning over skibers kræk. Den her rap, den er så hård, det er det rent poesi. Jeg kukker så hårdt, man skal tro jeg Gordon Ramsay. Jeg skriver hele tiden, jeg ryger skunk. Så nu giver jeg lige op af young Ungdomsspiller, popper piller. Sidder bare og chiller, for sultet diller. Grills i min mund, og det bliver kun vildere. Vi har suget så meget coke, vi kun bliver kvikkere. Ej, det gør du ikke, Mikkel. Ja, vi tager en runde mere, come on. Knipper hele branchen, det er en dans nu. Skæv hele dagen, når vi flikker shoot. Og vi er blevet en del tættere. De der damer, de skal ikke hjem med mig. Og står på mit håndled, det går bling bling. Shoot for den der bunda, den er outstanding. Yo, for jeg kommer der flow. Alle de der damer, de vil kun se mig glow. Yo, for nu det er vasket, så der rykker. Flækker de der bars, ja nu det er mig, der spytter. Fandt den høje nu, den er plukket. Får ikke mere nu, den er lukket. Money Productions.